føler, at der er køkken derovre, så jeg tror lige, at jeg lige går ned en tur. Hej Batman, hvad i alverden laver du her? Barney, det var det første huset, hvordan det går her. Nå, okay. Vil du gerne med på værelse for at se, hvad det er, og har den? Ja, det var sådan en god idé. Okay, kom. Mit bord, min gigantiske rygningscube. Og så har jeg en sækkepude, og så den herover og min tv og min Playstation og sådan her. Og så har vi min gamerstol her, min seng. Jeg tror, jeg har nævnt den. Og så nogle andre ting her. Mit gamingsted, min computer. Og så 3 primes og 3 cola. Og 2 hylder. Lyder det ikke sådan meget fornuftigt? Det lyder meget fornuftigt. Okay.